er fandme fisk. Uden. Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Oj. Uden, Peter. Jeg ved ikke. Fandme er der. Jeg tror, den er helt fint. Faktisk. Okay, jeg kastede bare hurtigt over. Ja, jeg så godt lige bare den direkte over. Ja, der står bare mega høj, så den der. Så kan vi se, hvad det er. En hav eller en laks? Laks? Ja, det er laks. Laks. Helt 100 laks. Jeg er bare meget i tvivl om, hvor stor den er. Altså, den er ikke over at vise sig endnu, så det går meget dybt. Jeg er meget ked af at miste den. Den er fed, den der. Ja. Det er en hundfisk, ligner det. Ja. Blank, lidt blank. Ja, den er ikke klar endnu, det tror jeg ikke. Nej, overhovedet ikke. Jeg kan slet ikke... Netop fordi der er så meget grøde derude, tænker jeg bare sådan lidt, jeg tager bare et kast. Jamen især når du kommer længere op, ja. Der er der mega meget grøde. Så den kom bare over, og så var det det? Ja. F, man, det er en 80'er fisk, det der, eller hvad? Det er fint, ja. Det er en dejlig fisk. Så lige i spidsen af næsen, tror jeg. Det var derfor, jeg tænkte, jeg var sikker på, at det var... Jeg sidder sgu lige i saksen. Det er siv, ikke også? Altså, det var jeg sikker på. Og så? Ja. Yes. Godt afkroget. Det er fandme en god fisk, det der, Peter. Det er satme en god fisk, det der. En 85 fisk. Hold da kæft. Fandme en flot fisk, det der, mand. Åh, kæft, den er flot. Tager du den? Skal jeg holde den, eller vil du måle, eller skal jeg måle, vil du holde den? Se om vi kan måle den her. Sådan cirka. Ja. Øjeblik. Hvor har vi næsen henne? Den var der. 85. Ja, 85. Øj, mander. Fuck, den er flot, den der, mand. Nå. Fedt, mand. Jamen, det er sådan, de kommer. Og tænker bare, du ved, jamen det er også ligegyldigt, fordi der er en masse grøde der, så det er lige med det samme ramte vandet, så begyndte jeg at spænde ind, og så ude i midten. Jamen jeg tror, det kan godt være, det står højere i dag. Kæft, mand. Det var skørt. Fandme flot hundfisk. God kondition, okay. Ja. Fandme tyk. Ja. Rigtig tyk. Tak. Peter! Tak. Fandme godt. Kom så. God en! Hvordan fanden kom du over? Nej! Hvordan kom du over her? Shit! Fuck!
Var det en god en? Nej, det var det ikke. Tog den samme, på den samme måde igen, eller hvad? Bare lige over? Eller var tog den dybt? Ja, sådan... Nej, det var det ikke. Men igen var det dumt, fordi at jeg kastede over. Jeg kastede... Ja, derover i. Nå, ja, okay. Så fast i noget. Ja. Og så rykkede jeg. Og så lavede jeg lige sådan... Lige for at være sikker på, om der var heldig måske at banke det helt af, ikke? Ja. Og så huggede den lige bagefter. What? Ja. Virkelig skørt. Nå, du skal foran. Ja, det skal jeg i hvert fald nu. Satans. Jeg havde bare ikke fiske i rundt af. Det er en god hand. Nej, det er nogen. Den er ikke for stor, den huggede bare fuldstændig sindssygt. Jeg tror kraftigt, det var den største val, du har fået fat i, mand. Det sidder fandme ikke særlig godt. Ej, nu stopper du fandme at fange det fisk der. Det gider ikke mere. Hvor kæft, den er vild, mand. Det er en havre, eller hvad? Ja. Laks. Ja. Ja. Den er flot. Ja. Den sad bare yderligt, mand. Mega kæft, den er flot. monster yderligt. Kæft, den er torpedo, den fisk der. Ja, mega tyk og fed. Kan du godt stå dernede? Ja, kan de godt tage noget. Torpedofisk, mand. Ja, helt vildt. Det er ikke godt, når der går. Jamen, hvor fanden samler den op henne? Jeg kastede derover, og så svingede den bare ja. Derude i midten-agtigt. Hold da op. Ja. Sæt mig fin, den der. Torpedo, mand. Ja, helt vildt. Den er helt tyk. Tyk. Hundfisk. Absolut med en havre. Jamen, jeg sagde jo, det lignede en havre. Ja. Det var en rigtig lang havre. Jo, ja, er det? Det kan også godt være en hybrid. Nej, det er en havre. Det er en havre. Prøv at se halet. Ja. Hallo, prøv lige. Det er. Jamen, det er det. Ah, er det? Hvis ikke det er en havre, så er det en hybrid. Det er fandme... Nej, det er en havre. Ja. Ja, det er en havre. Kæft, det er en flot havre, mand. Den er fandme stor, den der. Ja. Hvad er det? 65 og 70? 65 havre. Det var fandme over det sygeste havre hver i dag. Det er ikke passet, der ikke skulle komme en havre. Ej, den er fandme flot, den havre. Den ligner fandme en laks, men det er en havre. Ja, det er det. Stor havre. Ja, en 60'er. Det er cirka det. En 60 havre. Ja, den må vi godt tage op, jo. Der er ikke nogen regler om. Klar? Ja, jeg bare tager den op. Nå. Ja, det er fint for helvede. Hold da kæft. Der er ild i den i dag, mand. 3 fisk, der du har fat i dag. 2 landede, mand. En på baghjul. Jeg lød i hvert fald, det var verdens største fisk, du har fat i hvert fald. Så tænker du skreg sådan der. Jeg troede, jeg satte hvor lige det godt hugget. Jeg tænkte, så for satan. Det er fedt, når man ikke er i tvivl, når det er et hug. Altså, det var sådan, boom, et fisk. Ja, det var fedt.
fanden sker der? En havre eller hvad? En havre mere, mand. Hvad fanden? Nu stopper du fandme. Ej, nu stopper du fandme. Ja, den tog helt inden vi... Det var da den mærkeligste fight nogensinde. Ej, en lille fin lille havre. Ja. Det kan man ikke bare lige løfte den over, og så stå derovre i randen. Det er ikke til at komme til at stå dernede, er det det? Er det ikke lige nede i svingen? Ej. Kæft, den er også flot, den der. Det er sådan en 50'er og det der. Ja. Jeg kan ikke bare sige, at den er 50. Det var i hvert fald ikke større end den sidste. Nej, det er den ikke. Har du en? Ja. Jo, vent lidt. Jo, jeg har en her. Oj. Shit. Hold da kæft. Ja, Peter! What the fuck er det her? Det er et monster, mand! Den tog den fandme helt inden! Nej. Den tog! Hvad fanden, er det grøde? Nej. Er det grøde, det der? Hold kæft. What? Det var underligt, det der, mand. Jamen, det var helt inde. Så, så stod den fast der. Det er grøde. Ja. Så hiver den fast igen. Så kunne vi mærke sådan lidt sådan ned. Og det er en fisk. Ja. Nej, det var det nok ikke. Fordi det kan godt være, bare fordi den lige blev grøden lige... Og så hiver jeg den lidt op. Ja, Peter! Så uden modstand. Ja. Så kan du bare se, at den kommer med op lige pludselig. Ja, tak! Hold kæft, det er en fisk i dag, mand. Det var fandme weird, det der. Så weird. Ja, det var underlig fight. Det er nu ikke engang fight den, sådan næsten ikke. Nej, fordi, og det var også lidt tænkt, når du sagde, bare tag den, ja, okay, men så... Ja, men hvad så, hvad fanden? Og den lå der jo også, men den var overhovedet ikke færdig. Nej, men vi fik den. Ja. Hele vejen ud.